sige. Så er vi kommet i gang igen her efter sommerferien. Og lige nu, der kører jeg ved. Vi er lige side. Vi kører lige omkring Varde. Og jeg har været i Esbjerg. Med et læs, så skal jeg hjem og have læsset op til i morgen. Og udover det, så har jeg været en tur i Vojens, og jeg har været en tur i Them, og været en tur i Ringkøbing, og nu har jeg så været en tur i Esbjerg, og så er det ved at være fyraften, når jeg kommer tilbage, så skal jeg lige have læsset op til i morgen, og så er klokken ved at være, så er klokken 6, tror jeg. Så længe jeg er hjemme, så er klokken 6:15. Så det var sådan, det er gået i dag. Ja, det er ikke sådan at komme i gang efter ferien der. Jeg er lidt søvnig. Det går der. Så jeg sendte jo, så startede med at køre. Ja, jeg har kørt 2 læsser i ferien. Eller min far har kørt 2 læsser i ferien. Mens jeg var... Ja, det var tirsdag, der var jeg på vej hjem fra Spanien. Kørte dernede i Tyskland. Vi har været på bilferie til Spanien. Så der må jeg fast en tur i Vojens. Okay, skriver fru. Jeg har lige skrevet og informeret om, at jeg er hjemme 18:15. Så i går, der var jeg i Vojens. Først så kørte jeg om at læse op, fordi jeg havde ikke fået noget at læse op i ferien. Der var ikke noget, der kørte frem, så jeg kunne ikke gøre noget. Så jeg tænkte, okay, jeg kunne se med det, jeg havde i programmet, så kunne jeg nok nå det i går. Så de mødte klokken 7, så kørte jeg om, og så fik jeg læst, og så kørte jeg hen ad ved 8-tiden. Så havde jeg godt set, at holdt en bil med en campingvogn. Og ja, så opdagede jeg, at der ikke er nummerplader på campingvognen. Der er sådan en lastbilparkering der langs med Messingvej, der hvor Kiboplads det ligger. Der er ingen nummerplader på campingvognen, og ja, men det kan jo smutte. Så den holdt sådan helt bakket op imod, der holder også en byggelift. Eller sådan en lift af en slags, hvor sådan en, du kan slæve efter bilen. Nå, og så var der sådan en gammel VW Charan. Spændt for den der campingvogn. Nå. Men da han så fået læst op, og så skulle til at køre igen, så tænkte jeg, det var da lige godt. Den ser godt nok lidt pussy ud, den nummerplade der. Ganske rigtigt. Nummerpladen, den var for øvrigt falsk. Den var hjemmelavet, eller... Ja, det var ikke en ægte nummerplade i hvert fald. Og den skulle sidde på en Opel... Hvad var det? Opel Insignia? Nej, en Opel... en eller anden Opel. Så det gjorde den heller ikke.
fandt jeg først ud af, efter så ringede jeg til politiet. Jeg prøvede at tippe dem via den der app, de har. Det virkede ikke. Så ringede jeg til dem. Så ringede jeg til 114. Nå, jamen det skulle de lige prøve at kigge på. Og så tænkte jeg, så lægger jeg lige et billede op på Facebook. Det skal jeg godt nok lov for. Så gik det ikke ret længe, så kunne jeg se, så havde bare folk begyndt at skrive ind på Facebook. Ja, men det er den, der hører til deroppe, og den. Nå, det skulle jeg da lige finde ud af. Så ringede jeg, og så gik jeg ud og kiggede, så sad det jo et salgsskilt i vinduet, bare væk fra vejen, op fra noget fra Viborg. Så ringede jeg op til ham. Ja, det var hans campingvogn. Nå. Okay. Så var der den, jeg skrev på Facebook, så ringede jeg også til ham. Ja, han havde sendt det videre til ham, der med campingcenter der. Nå. Så tænkte jeg, jeg kan lige prøve at anmelde. Jeg kan lige gå ind på via browser, og så gå ind på politiet, og så se om jeg kan anmelde det derinde. Så kunne jeg anmelde det til Midt- og Vestjyllands politi, så var filerne selvfølgelig. Billederne, det var for store. Der stod, at billederne må ikke være større end 5 megabyte. Nej, det er fint. Og så prøvede jeg at sende et billede, der fyldte 3,7 megabyte. Det er crash. Nå. Så må jeg jo lige have fundet en app, så må jeg lige have fundet ud af, hvordan det lige komprimerede de der billeder. Og så fik jeg det sendt til Midt- og Vestjyllands politi, og så gik der ikke andet 10 minutter, så ringede de fra Midt- og Vestjyllands politi. Nej, det gik måske et kvarter. Så skulle hun da lige høre, hvad det var for noget. Og der var jeg lige ved at være klar, der skulle jeg lige til at køre. Jeg kørte fra, jeg ringede op til dem, jeg snakkede lige som jeg var ved at køre, så ringede jeg til dem igen, og så skulle hun da lige høre, hvad det var for noget. Og så lige da jeg kører forbi bilen igen, så kan jeg se, der holdt en patruljevogn nede bagved. Okay, jeg går lige ned og snakker med dem. Så ringede vi af, og så snakkede jeg med dem. Sådan lige, det var mig, der anmeldte. Ja, det var fint, og tak vel. Så kørte jeg. Og så senere på dagen, da jeg så kom tilbage, så var campingvognen og liften, og der holdt også en generator parkeret nede bagved mellem nogle container, nede bagved nogle container. Og der holdt patruljevognen nede. Men det var så der var kun bilen tilbage, da jeg kom tilbage der ved 5-tiden i går. Så jeg har da gået og været lidt spændt på, fordi han sagde nemlig, at de ville nok lige holde øje med den bil der. Og ham jeg snakker med telefonen, altså. Men sådan nogle falske nummerplader, dem kunne de kun gøre noget ved, hvis den var på hjul. Jamen, den skulle være ude på vejen, den skulle køre ud på vejen, ellers kunne de ikke gøre noget ved de falske nummerplader. Men da jeg så kørte hjem, så kunne jeg godt se, at så holdt der en personbil nede bagved på den der containerplads. Så har de ganske rigtigt siddet og holdt øje med den der bil. Og så kunne jeg så læse her hen på eftermiddagen i dagbladet, at så havde de sandelig fanget 4 banditter. De var stukket af til fods, men de der hunde, som politiet har, dem kunne de lige godt ikke slippe væk fra. Så det var vældigt. Så fik vi lige fanget sat 4 banditter fast, og der var nogen, der ikke mistede deres værktøj og deres campingvogn og deres, whatever. Så det var meget fint. Det var meget sjovt. Ja, så er det ved at være fyraften. Kom ikke længere.
Klokken er 6:15. Nu skal vi hjem og have noget at spise. Så keep the rubber down. Og tal ordentligt. Så skal det nok gå. Hej.